Jamen hej, og velkommen til endnu en video her på kanalen. I dag er jeg lige gået, fordi det er faktisk rimelig fantastisk hverdag. Selvom det er jævnt hvidt over det hele og har en rimelig jævn belysning, så er det perfekt, fotovejr. Desværre så er det lige i det område jeg bor i, fordi jeg er for dårlig til at tage bussen ud til andre steder, så er det fotografisk et ret kedeligt område jeg bor i. Selvom mit tagområde herover, der har jeg efterhånden også taget en hel masse billeder, så der er jo sådan set begrænset, hvad jeg synes jeg kan tage der. Men ellers så er jeg ude og nyde den dejlige friske luft. Og jeg kan sådan set godt mærke, sådan fra både fra i går af, og sådan set fremad, at der er nok nogle brikker, der skal begynde at falde på plads, som jeg har forsøgt på gennem det sidste års tid. Og jeg har stadigvæk det der med, hvor jeg nu her i slutningen på ugen, hvor jeg lige rydder min venlist for dem, som der ikke har været noget kontakt med, eller dem, jeg ikke har spillet med, og dem, jeg ikke kan huske, jeg har snakket med osv. Sådan, så det kun står dem tilbage, jeg kan lide at have kontakt med. Det samme gælder også sådan set på blandt andet Skype. Fordi det giver mig i hvert fald noget ro til, at jeg kan tænke mere på mig selv. Og så den kontakt, der så enten foregår via YouTube eller via min fanside. Det kommer faktisk til at give en smule mere ro. Plus at det så også giver mere ro til, at jeg så spiller de spil, jeg vil, uden at tænke på gameplays. Men det gør jo så også, at der jo så også kommer flere, sådan, hvad kan man sige, videoblogs. Og så er det så det, jamen så laver jeg så kun lige videoblogs i dag, hvor jeg eventuelt har noget at sige, eller hvis jeg lige har en idé til en sjov video, jamen så kunne det godt være, at jeg måske lige gør det. Men ellers så kommer der i hvert fald lige til at være en periode, hvor jeg ikke lige laver så meget gaming, hvor jeg sådan sidder og tænker lidt for mig selv, og sådan i hvert fald spiller mit spil igennem, sådan så jeg selv kan fornemme, at det her spil, jeg gider spille, eller sådan noget, fordi jeg har jo faktisk igennem flere år jo, sådan set jo, kun mange gange købt spil for at kunne spille med andre, eller for eventuelt at kunne lave gameplays. Men det har jeg så tænkt på, at jeg lige vil gøre i nogle periode, hvor jeg så ikke lige gør det. Hvor jeg kun køber de spil, jeg har lyst til, og så jeg så eventuelt laver et par gameplays med det en gang imellem, eller sådan noget. Og så prøve at se, hvordan det så kommer til at spille af, sådan så der vi får glæden ved sidde og spille igen, fordi når ens hverdag er fyldt med gaming og videoer, og man kan sige, at inspirationskilden til det forsvinder, så er det altså meget, meget svært ved at få en hverdag til at køre. Og i hvert fald at prøve at komme i gang med nyt, det er i hvert fald rimelig svært. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak for, at du har valgt at se med. Og du er selvfølgelig velkommen til at kigge nogle af andre videoer, også nogle af ældre videoer. Også, det kan du også bare sidde og se igennem, og så kan du selvfølgelig skrive, hvad du kan lide om de videoer. Og ellers så kan du så komme ind på min fanside, som også er et link til nede i selve beskrivelsen. Så jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med, og en fortsat god dag til dig.